Jo, det er vores første kanal. Eller vores største blog på den her kanal. Vi har måske set os før, fordi at vi også har nogle blog på en anden kanal. På Livas Blondine-kanal. Ja, Blondie Bruni Bazaar. Altså, jeg kalder det for Blondie Bruni. Fordi det lyder sødere. I må ikke tage, at jeg sidder og spiser, men det er fordi, jeg stadig er sulten, og jeg har ikke fundet at spise. Okay, så kan jeg lige fortælle, imens af det her afsnit, så skal vi fortælle lidt om mig selv. Og Liva, hun har skrevet nogle spørgsmål ned på hendes og mobil. vi har også fået en masse. Men der er mange af dem, der var det samme. Okay. Hvad hedder jeg? Liva Elvira. Sofia. Eller godt som Lion Blondie. Sofia. Blondie. Bruni. Alder. Snart 13. Sammen med. Er I forelsket? Ja. Nej. Har du en kæreste? Nej. Nej. Er I lidt forkælet? Lidt. Hvilken bog læser I? Ikke læser vi unge? Twilight Eclipse læser jeg, og så sådan en H.C. Andersen bog i dansk. Jeg kan bare ikke læse, hvad den hedder. Den er ret dårlig. Så. Okay. Har I en bedste veninde? Ja. Sofia. Og en anden? 2 andre? 2 andre også her. Måske 3. Nej, 2. 2, 3, 4. Okay, 3, videre. A BFF eller bare veninder? BFF. Har I katte? Ja, jeg har 2. Ja. Jeg har en kat, og jeg har en kanin, der flår totalt ud, som er helt vildt handicappet. Ja, det mener jeg. Hov. Der. Der. Nå, okay. Og vi har noget katte. Kan I lide Justin Bieber? Eller vi glemte lige at sige, at jeg også har 2 katte. Og jeg har har en kanin. Jeg har fisk og en tilkat og en tilkat. Og har haft en anden kanin. Okay. Kan I lide One Direction eller Justin Bieber? Justin Bieber. Jeg kan ikke lide nogen af dem, men hvis jeg skulle vælge en, så ville det nok være One Direction. Okay. Hvilken sport går I til? Jeg går til ridning. Studs på rideskole. Bedste rideskole ever. Jeg har også lige gået der, men jeg stoppede i dag. Hun skulle gå til en cheerleading, som jeg også engang kan gå til. Rigtig sjovt. Og på Divas Chanced. Så hvis I ser den her video, der går til så kommer jeg efter. Bare for sjovt. Jeg er ikke farlig eller noget. Så er der også bare en, der havde skrevet hjerte. Så det er sådan lidt mærkeligt, synes jeg. Nå. Det var alt for i dag. Hej. Ja, det er det.